Jeg hej Emmy og Maria og Mogens. Jeg prøver her for første gang at give noget respons på en af jeres afleveringer i form af et screencast, og så er jeg spændt på at høre bagefter, hvad I har fået ud af det i forhold til den normale måde at gøre det på, altså hvor I får noget skriftlig respons. Så det glæder jeg mig til at høre. I forhold til jeres rapport, så kan man sige, at i og med, at det skulle være en rapport, så vil man normalt forlange, at I har en selvstændig forside, hvor I lige bringer et relevant billede, og derfor skrevet, hvad er overskriften, og så hvilket fag er det, vi arbejder i, hvem er læreren, og hvad er så jeres navne. Så lav en selvstændig forside, når I skal lave en rapport, og lav også gerne en indholdsfortegnelse, som viser, hvor de forskellige afsnit nu er i rapporten. Lad os gå ned i selve formålet. Det er rigtig fint, kort og kortfattet beskrevet, at I vil undersøge tobak. Man kunne eventuelt have skrevet her også, at det I vil gøre, det er konkret at lede efter primerne, som man normalt bruger i gensplejsning, det vil sige altså en promotor og en terminator, og det skriver I så faktisk længere ned i jeres teoriafsnit, så det er okay, at det er med der. I teoriafsnittet kan man sige, at der gengiver I jo langt hen ad vejen viden, som I har et andet sted fra, men I udvælger noget, der er meget relevant, og jeg synes, I er rigtig gode til at beskrive det kortfattet, og det er egentlig bare det, jeg har villet sige her, hvor jeg har markeret lidt med gul for første gang, omkring hvad jeg skal huske at sige. Så det synes jeg, de gør rigtig godt at få beskrevet copy-DNA-metoden her også, for beskrevet, hvordan man så rent faktisk udfører transformationen, og også kommer ind på, hvad det er for nogle værktøjer, man skal bruge, og I er gode til at beskrive også de fagbegreber, der nu er, hvad de betyder. Så rigtig fint. Hernede kommer I så ind på, hvad det er, vi rent faktisk leder efter, det man kunne have nævnt ganske kort under formålet, men jeg synes, det er rigtig fint, at det kommer med her. Man kan diskutere, om I ikke med fordel også kunne have medtaget noget teori omkring, hvad PCR er for noget, og hvad gelelektroforese er for noget. Det er jo de to helt centrale metoder, vi bruger her. Så lige lidt kort om, hvordan de metoder de virker, og hvad der er deres teoretiske grundlag. Det kunne have været rigtig fint, men ellers et godt teoriafsnit. Og man kan sige, at I mangler lidt refleksioner om, hvor I jeres teoriafsnit er henne på Blooms taksonomiske stige. I gengiver jo viden, som I har et andet sted fra, så vi er i hvert fald på videnstrinnet, det vil sige den nederste af Blooms taksonomiske trin. Men jeg synes også, I bevæger jer op på forståelsestrinnet, altså trin nummer 2, fordi I viser en forståelse af, hvad der er relevant her, og evner at forklare det langt hen ad vejen i hvert fald med jeres egne ord. Så lidt refleksion også i relation til det første afsnit her, altså teoriafsnittet, over hvor de er hen på Blooms taksonomiske stige. Og generelt, når I laver refleksioner ned igennem her, så har I gjort det meget kortfattet, kun med et ord flere steder. Der kunne jeg godt have tænkt mig, at I havde begrundet lidt mere, altså lavet lidt refleksioner over, hvorfor mener I er på de forskellige trin af Blooms taksonomiske stige i de forskellige afsnit. Prøv at begrunde det lidt og vis, at I ved, hvorfor I er på de forskellige trin. Hvad er det, I gør? Hvad er det, I kan? Det er jo det, jeg gerne vil have set jer beskrive en lille smule af. Men det er altså generelt nedad, og det knytter jeg lige lidt kommentarer på også løbende. Jeres hypotese er ganske fin her, så det har jeg som ikke så forfærdeligt meget til. Og det er fint, at jeg også vender tilbage til den til sidst. Her der har I lidt omkring materialer, eller har I et materialer- og metodeafsnit, og der skriver, at I er i gang med at redegøre. Man kan jo argumentere for, at I jeres materialer- og metodeafsnit både er på videnstrinnet, forståelsestrinnet, men også på anvendelsestrinnet, altså trin nummer 3, fordi I faktisk er i gang med jo at anvende den viden, som I har redegjort for længere oppe her til, så rent praktisk at undersøge noget. Grunden til, at I stadigvæk er nede på videns- og forståelsestrinnet, er jo langt hen ad vejen, at I kan tage og copy-paste det her fra en øvelsesvejledning, så derfor så behøver man ikke at vise den helt store indsigt for at kunne det her. Det er jeg med på. I jeres materialeafsnit, der har I nogle fagbegreber, som I
ikke rigtig har fået forklaret. Og generelt, når I møder fagbegreber, så vil det være rigtig fint, at I forklarer dem. Dels fordi I får meget ud af at gøre det og formidle den viden, I har sat jer ind i, men også fordi I så viser både hinanden, men først og fremmest mig også, at I faktisk ved, hvad der ligger i dem. Og InstaGene Matrix er jo en blanding af kemikalier, som skal hjælpe os til at få DNA'et hurtigt og sikkert ud af de forskellige, altså plantecellerne, som vi nu skal ekstrahere DNA fra, og samtidig så beskytter det DNA'et bagefter. Så egentlig en slags, kan man sige, lysisk buffer, samtidig med, at det beskytter DNA'et. Hernede, der har I lige skrevet InstaGene Mix, det er altså InstaGene Matrix, det hedder. Og hvis jeg kører lidt længere ned, så har I endnu nogle fagbegreber hernede. Mastermixen har I heller ikke forklaret. Der ville det være fint, at I havde beskrevet, at der er de forskellige komponenter, som vi skal bruge til vores PCR. Det vil sige, at der er varmestabil DNA-polymerase, og der er også de forskellige primer, som altså skal bygges sammen til nye kopier af vores DNA-fragmenter. Primerne her er jo, kan man sige, det, der kan få processen til at forløbe, og det vi leder efter ved at bruge de her primer, det er altså de her promotorer og terminatorer, som man typisk bruger til GMO. Aerosolbarrieren tror jeg har beskrevet lidt længere nede, at det reelt er et filter, der sidder i pipettespidsen, som hindrer, at der kommer materiale op i selve pipetten. Men fint, at I havde beskrevet det her. Så går vi længere ned her, og fint, at I bruger nogle af tabellerne fra selve metodeafsnittet. Jeg kører bare længere ned, det er der vist ikke så meget at sige til. I forhold til resultatafsnittet, så er det jo et ganske kort afsnit. Her der skal I altid sørge for, så vidt det nu er muligt, at vise skitser af det, I har fået som resultat, eller vise et billede af det, eller vise nogle konkrete resultater i form af tal. I det her tilfælde, der kunne I jo have tegnet en skitse af jeres gel, og vi snakkede også om, at I faktisk med stor fordel kunne have tegnet en skitse af gelen fra den gruppe, der var den eneste, der fik testen til at virke. Så det var rigtig fint, at I havde gjort det. Jeres resultatafsnit står desværre noget mangelfuldt her, fordi det kun er 3 linjer langt, og I ikke viser jeres resultater, men kun lige nævner lidt om dem. Så det burde I have gjort. Det ville være rigtig fint. Der kunne I også have vist, at I havde forstået, hvorfor vi skulle køre de forskellige baner, og hvad de forskellige bånd havde vist. At nogle af båndene faktisk viser os, om det overhovedet er lykkedes at få oprenset plante-DNA, og andre bånd simpelthen viser os, kan bruges som reference i forhold til, hvor er det så båndet skal befinde sig, hvis det er GMA-positivt DNA, vi snakker om. I har skrevet her, at vi i forhold til Blums taksonomi er på det redegørende niveau, og redegørelse er normalt gengivelse af viden, og også bare et bevis for, at man forstår det, så det er jo på de nederste niveauer af Blums taksonomiske stige, men jeg vil sige, at I er på et analyseniveau, altså niveau nummer 4, fordi I faktisk kigger på jeres egne resultater og drager det vigtigste ud af dem. Så sådan en nøgtern analyse, og I har som sådan gjort det rigtige i, at I ikke begynder at tolke det, men nu det hører til i et diskussionsafsnit længere nede. Her under fejlkilder har I listet nogle gode fejlkilder op. I har skrevet, at I er i gang med at undersøge i forhold til Blums taksonomiske stige. Jeg vil sige, at I stadigvæk er på et analyse-trin, altså trin nummer 4, men faktisk også på nogle områder svinger jeg helt op på det øverste niveau af Blums taksonomiske stige, altså op på vurderingstrinet, fordi I jo er i gang med her at vurdere, hvad er det, der kan have gjort, at vores resultater ikke viser det, som vi havde regnet med, at de skulle vise. Så et eller andet sted fra analyse til vurderingsniveauen, altså de øverste niveauer på Blums taksonomiske stige. Jeres diskussion er generelt ganske udmærket. Man kunne igen have ønsket sig, at I havde haft nogle konkrete skitser at forholde jer til.
Her der er I jo i gang med at diskutere, det siger måske lidt sig selv, men I er i gang med at lave det, man kalder en syntese på det 5. trin af Blums taksonomiske stige, altså det anden højeste, og I er også i gang med at lave en vurdering, som er det højeste taksonomiske trin. I sammenfatter altså al den viden, I har, og bruger den til at tolke jeres egne resultater ind i den her nye sammenhæng. Så det er egentlig ganske fint. Og her der viser I meget fint, faktisk det jeg efterlyste lidt tidligere, at I forklarer, at I kan gennemskue, hvad er det, vi kan få ud af viden af de forskellige bonds tilstedeværelse eller ej. Så det er rigtig fint. Så skal jeg se her. Fint at I også vurderer her, at det er formentlig oprensningen, det er gået galt med. Ja, og også her fint, at I kan gennemskue, at hvad det er, der altså kan være gået galt, at det selvfølgelig ikke giver nogen mening at lave den her undersøgelse, hvis ikke der er blevet oprenset noget DNA. Det kan også være i PCR-opformeringen, at det er gået galt, men jeg tror, I har ret langt hen ad vejen her. Konklusionen, der er I i gang med at vurdere og konkludere, skriver I. Jeg tænker, I stadigvæk er på syntese- og vurderingsniveauet, men det er vigtigt at forstå, at selve vurderingen skal foregå oppe i diskussionsafsnittet heroppe, og at konklusionen egentlig bare skal være en ganske kortfattet sammenfatning af, hvad det er, vores resultater har vist, og hvad det er, vi har været omkring i diskussionen, altså hvad det her forsøg sådan samlet set har vist os, og hvad vi har lært af det. Så det var egentlig ved vejs ende her. Samlet set en ganske udmærket rapport, men jeres resultatafsnit skal fremstå noget tydeligere. I får ikke rigtig vist, hvad det er, der er jeres resultater, og sørg så gerne for at lægge endnu mere vægt på at forklare fagbegreber undervejs i jeres tekst. I starter rigtig godt med et super teoriafsnit, men altså lidt mere fokus på at give resultatafsnittet noget mere fylde og noget mere konkret at se på. Og så må jeg også gerne, lige som det sidste kommer jeg i tanke om, sørge for at perspektivere i jeres diskussionsafsnit. Det er derfor, jeg har sat en god streg her. Sørg for at fortælle, hvordan bruger man den her metode i virkeligheden, og hvad har den af relevans, hvis man skal kunne tjekke, om umærkede varer i Danmark virkelig har under 1% GMO, eller helt fri for GMO, så sidder der altså forskere inden for Fødevareministeriet i organisationer, eller på virksomheder, som laver de samme analyser som os. Så det er vigtigt for at kunne opretholde og ligesom beskytte en lovgivning. Så det kunne I have taget med i perspektiveringen, altså hvordan bruger man det, I har lært her, og den måde, I har arbejdet på i virkeligheden.